Velkommen til min super, super spændende Spooktober-serie Overland. Det er en super spændende serie, og jeg har en masse virkelig fede idéer. Jeg kommer blandt andet til at besøge forskellige Halloween horror events, der lyder virkelig fucking promising. Og jeg kommer til at lave forskellige andre rigtig spændende ting i løbet af oktober. Især uhyggelige ting. Her på torsdag, der skal jeg på Planetariets live event med Andreas Mogensens live rumvandring. Det bliver virkelig spændende. De viser også et af deres fantastiske planetarium shows og viser noget live fra den her rumvandring. Det glæder mig til. Og jeg skal se kulturerne. Der kommer nok ikke til at lave en egentlig vlog, som I kender det, men jeg kommer nok stadig til at dele nogle billeder og måske få filmet lidt også. Jeg er rigtig glad for, at du ser med, og jeg håber, du har lyst til at følge med. Der kommer også en masse andet indhold, som ikke nødvendigvis er så spooktober. Agtigt, men stadigvæk er rigtig spændende. Det håber jeg også, du har lyst til at få med i. Husk endelig, at jeg bliver rigtig glad, hvis du liker, share og comment mine videoer. Du må også meget gerne abonnere. Der er en masse spændende indhold i vinter, i vente. Der kommer blandt andet noget julestads, og en hel masse Halloween, og noget alt muligt andet virkelig spændende. Der kommer også en masse overraskelser i løbet af det næste stykke tid. Nogle spændende videoer, som bliver nogle overraskelser. Jeg skal ind og se Saw X. Det bliver rigtig spændende. Jeg så de andre for lang tid siden. Men de var virkelig vilde. De gjorde et indtryk. Jeg kan stadig huske, hvor fucking crazy de var. Så jeg glæder mig til at se den. Det bliver virkelig spændende. Den skulle være ret fucking uhyggelig. Jeg elsker at blive skræmt og få et virkelig godt lys. Jeg laver et review, når jeg har set filmen. Ja, husk endelig at like, Jørgen. Jeg har lige været inde og se Saw. Den nye Saw-film er så fucking syg. Den er crazy. Jeg har seriøst siddet og kigget væk og gjort lidt this. Det plejer jeg ikke. Jeg plejer altså at være lidt hardcore med gyser. Den er sindssyg. Fucking vild. Den er så crazy, crazy voldsomt. Det er nok en af de vildeste gyser ever. Det er langt så siden, jeg har set de andre Saw-filmen. Men det er faktisk en god ting, jeg har læst. Fordi at så bliver man ikke forstyrret. Skuespillerne er blevet ældre. Den nye Saw-film foregår jo imellem første og anden af de Saw-filmene. Jeg kan virkelig anbefale den. I hvert fald, hvis man godt kan lide gyser. Man skal bare vide, at man går ind og ser en rigtig, rigtig barsk film. Man kan sagtens gå ind og se den, uden at have set de andre for nyligt. Faktisk så tror jeg, at det er en fordel. Altså at se de der fucking fælder. Det er så vanvittigt. Der er ikke på den måde jumpscares, som nogle gyserfilmer. Men der er de der fucking fælder, ikke? De er simpelthen så sindssyge at sidde og se. Nu vil jeg selvfølgelig ikke spoil det hele, men det er vanvittige fælder. Altså, Jossau gør det vanvittigt. Det er nogle rigtig gode skuespillere. Og det er optaget i Mexico. Jeg læste i rulleteksten, at det hele er optaget i Mexico City. Den film, det siger fucking meget, at en hardcore gyserfan sidder sådan her og seriøst kigger væk nogle gange, fordi det simpelthen er så fucking voldsomt. Det siger rigtig meget. Men jeg kan godt lide filmen. Jeg kan godt lide, når gyserfilm er fucking scary as fuck. Jeg synes, nogle gyserfilm er lidt tamme og lidt kedelige, så det var rigtig fedt at gå ind og se den. Og rent faktisk få et godt gys. Jeg elsker at få et rigtig godt gys. Jeg kan godt lide det der rush, man kan få ud af det. Det er jo det, jeg jagter. Det er jo ikke nogen hemmelighed, at det er derfor, jeg godt kan lide gyserfilmen. Jeg har også læst om, at nogle mennesker i hvert fald elsker gyser, og det er der sådan helt biologisk DNA-forklaring på. Det er, sådan, det er faktisk ret spændende. Jeg kan godt smide nogle links nede i beskrivelsen om, hvorfor mennesker er så vilde med gys, fordi det synes jeg virkelig, du skal læse. Det er virkelig spændende. Jeg havde valgt at sidde helt forrest, helt nede ved lageret, og det var faktisk en rigtig god beslutning.
det gør oplevelsen endnu mere intens. Der er mange, der synes, at nej, det er ikke nogen særlig gode pladser. Men det synes jeg faktisk godt, de kan være. Det giver ligesom noget andet, at du sidder lige foran lageret, og lageret er lige der, og du, altså, du ikke har alt muligt foran dig. Det giver et eller andet. Jeg var inde og se den i Valby Kino, og det er en sindssygt hyggelig biograf. Jeg synes, det er ret fedt twist, at de er at frivillige hernede alle sammen. Det er altså sjældent, man ser det. Jeg kan også godt lide at gå i andre biografer. I dag så faldt valget bare på den her, fordi den er så dejligt tæt på, og fordi den er super hyggelig. Jeg skal helt sikkert også ind og se Bastarden. Den vil jeg gerne se. Jeg synes, den er spændende ud. Jeg så også en forfilm for den nye Exorcisten-film. Den så faktisk virkelig lovende ud. Jeg har ikke rigtig set den gamle Exorcisten-film, men jeg tror godt, at man kan se den nye, uden at rigtig have set den gamle. Jeg går lidt op på den gamle Exorcisten. Jeg tror, at det, der ikke rigtig fangede mig ved den gamle Exorcisten, selvom den skulle være sindssygt uhyggelig, var, at den er meget gammel, så effekterne er ligesom ikke så fantastiske. Man kan sagtens gå i biffen alene. Jeg vil selvfølgelig gerne dele oplevelsen, men der var ikke nogen, der havde lyst til at se sjov. Så må jeg jo gøre det selv. Og så må de tage med og se nogle andre film. Og vi kan lave nogle andre ting sammen. Jeg synes bare, at den har været sindssygt fed. Altså, det er fandme sjældent, at en gyserfilm kan være så fucking scary. Jeg har nogle gange synes, at gyserfilm, nogle gyserfilm i hvert fald, var lidt tamme i det, og var sådan, hallo, jeg har valgt en gyser, og jeg vil gerne have, at I giver mig noget fucking gys, og ikke bare noget kedeligt shit. Jeg kom også snart til at lægge min video fra den anden to op, også en rigtig fed film. Det er også en super anbefaling. Jeg kan godt lide, at den er så scary, den er ret spændende. Og der kommer også til at vise meget mere af Valby Kino, så det kan I glæde jer til. Men den kommer op rigtig snart. Glæd jer. Vi ses i næste video. Tak fordi du så med.